Nå, Tobias. Ja? Vi laver noget pop-up-frokost. Der er sket det, at der er en wagyu-ko, der er forulykket ude på E45. Og den skal bruges. Ja. Vi får tilberedt nogle dejlige wagyu-steak-sandwich med bernays. Yes. Og det er mandag, og det er klokken 12-14. Og yes. Vi forventer, at I står hernede ude foran Fie Bistro i en kæmpe lang kø. Ja. Og er sultne. Og det hele, det er altså til støtte for knæk-cancer. Yes. Jeg glæder mig. Sådan, det gør jeg fandme også. Vi ses. I dag, der står den simpelthen på roadkill. Burger med lydmand og med dybbad. Så vi står i køkkenet her. Vi starter om 40 minutter. Og vi har meldt ud på Instagram. Der er ikke så mange kommentarer, sådan, så jeg aner faktisk ikke, om der bliver vildt travlt, eller om der overhovedet kommer øje. Men mig og Dybbad og Bolydman, vi står i hvert fald nedenunder, fra om små 40 minutter og langer de vildeste wagyu steak burgers over disken. Vi har rødløg her, har masser bær og mayo, og så har vi altså nogle kylotter. MBS 8-9, helt hjernedøde kylotter, som ligger herinde. Så det bliver altså godt, det her. Vil du ikke lige introducere Bo jo. Til videoen? Jamen altså, folk de burde jo kende Bo, hvis de følger bare en lille smule med. Men sidste gang, der stod en Bethesda sandwich. Nu er roadkill. Thank you sandwich. Det bliver så hyggeligt. Det bliver skide hyggeligt. Tror du, der kommer nogen? Ja, det er, jeg er sikker på, at der kommer en lille kø også. Ah, okay. Måske ikke, inden jeg kom, så havde jeg regnet med, at der var kø allerede nu. Ja, det er lidt skuffende, ikke? Jo, ja. Det er Tobias. Det er hans skyld. Ja. Vi står stadig og venter på vores leveringsmand. Er det bøgerne og boller? Han må godt komme nu. Ja. Nu vil det være meget sødt. Hej, Anker. Hej. Der er sgu burgerdag. Er I presset? Aldrig presset. Det hele det kører. Lige er lidt varer ind ad døren her, ikke? Og så kommer der lidt gæster nærmest samtidig. Og så bliver skide godt. Det bliver skide godt. Ja, men altså. Hej, kummelum. Hej, Jette. Er det godt, Bo? Åh, det er godt. Nej. Det er helt sygt. Hvad er det? Så godt, det er. Hvor varmt skal den være? Jamen, jeg tænker, altså... Det er ikke varmt mere 40-45, så er den fint. Den kan jo spise ro, den der, ikke? Du kan faktisk bare æde den som det æble, hvis man har lyst. Det er fantastiske kød, og vi skal jo have de her brioche-boller, som de her smørbagte boller. Og dem steger man jo altid en lille smule smør, så lige trækker lige lidt mere smag. Men i dag, fordi vi har så meget lækkert wagyu-fedt, så blander vi smør og wagyu-fedt, og så vender vi vores boller i det. Det bliver fucking foran. Ren wagyu-fedt, ikke? Sådan. God karamelliseret smag. En lille smule smør. Bare lidt. Bare en lille smule. Ej, det smager altså langt. Uden at det bliver for meget selvfølgelig, men du stadigvæk får den der smør, der sådan lige har været oppe og bruse og få god, intens smørsmag. Og så lige knækket med det der fede wagyu-fedt der, det bliver altså... Det glæder det til. Det glæder det så meget til. Hej. Yes. Oh. Er vi klar nu? Så sidder det stramt, det der, hva'? Åh oh, ja, men også fedemaven her kan ikke være her. Det er alt det sprudt. Den er altså meget godt stegt. Den er vanvittig stegt. Lige se her, Anker. Hvad ser du? Okay. Hold da op. Blind høn finder også. Ja. Vil du smage sådan en der? Ja, det skal vi. Jeg skal bare gør boller klar til at køre dernede også, vil du? Ja, tak. Skal jeg smage det her? Ja. Wagyu roadkill.
okay. Du stopper bare alt tale. Wow. Det bliver det bedste køb, vi har gjort. Til 100 kroner. Ja, det må man sige. Det er sindssygt, mand. Smørstik, briochebolle, banæs, altså det der. Ja, bollerne er faktisk ikke engang smørstik, de er blevet stegt i rigtig fedt. Virkelig bliver... Hold nu kæft, mand. Jeg er lidt nærig med den der. Ja, er det? Ja. Det ville du gerne have sejlende. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Sådan der. Nom nom. Jeg går lige i fløjten, mand. Down boy. Hvor blev man nødt til at spise fedt? Og vi skal i gang nu. Klokken er 12. Hvad er det, der er sandwich? Det er roadkill burger. Med wagyu kød i. Klokken er 12. Vi skal i gang. Ja, vi skal i gang. Vi skal det. Nej, det er ligesom at være i hæren igen. Men jeg tænker bare, at jeg skal have kød, så vi er samlet. Okay. Så vi tager os ikke af betaling og... Det kan du sagtens gøre. Okay. Hvilket? Det kan Tobias, så han kan tage bestillinger. Det er meget nemt. Ja. En slider. Ja. Kort. Den kunne tage man af. Så får du lov at stå der. Ja. Goddag. Goddag. Hvad skulle der være? To styks. To styks. Okay. Så råber du til de her to hoveder. Ny bong. To styks. Ny bong, to styks. Ja tak, Bo. Ja tak. Kom nu, altså. Nå, Tobias og Bo. Ja. Ja. Har det været en god dag? Ja, hyggelig mig. Ja. Og Tobias, hvorfor du hoppet med på Knæk Cancer? Jamen, det er simpelthen, fordi jeg synes, det lød som en rigtig sjov idé. Ja. Altså, det er jo, i udgangspunktet er det jo rigtig godt at støtte Knæk Cancer, og jeg kan godt lide velgøre det og sådan noget. Men jeg skal også ligesom kunne se mig selv i det. Ja. Og det kunne jeg med det der med, jeg synes, det er sjovt, det med at bytte sig til ting, ja. og sådan aktivere sit netværk, og okay, hvem fanden kender man i, der lige kunne bum, og sådan, ja. Det der bare sådan super, super sjovt drive i. Så det er sådan set derfor. Ja, det var også hurtigt, det var ikke mere end 2 dage siden, tror jeg. Nej, hej, kan vi lige gøre det her? Roadkill burger på mandag, hvad siger du? Jamen, jeg går meget op i at lave ærligt, naturligt tv. Ja. Så sådan, jeg ringer til dig med noget, hvor vi sætter med fjernsyn, men du må ikke vide, hvad det er, før jeg står der. Men det har sgu været, jeg synes, det har været hyggeligt arrangement. Det gode burger og godt selskab. Og vanvittig dejlige burger. Sindssygt dejlig kød, du har. Ja. Skal vi lige skåle? Ja, skål. Skål. Fedt. Og så skal du ligesom vurdere, hvad det her værd for dig. Ja. Ikke kun i kroner og øre, men sådan også med opmærksomheden. Og sådan, ja, opmærksomheden. Og at vi også gerne vil være med til at støtte Knæk Cancer, selvfølgelig. Ja, ja. Fordi det er jo... Det rammer os alle sammen, kan man sige, et eller andet sted. Tror jeg, at man kender nogen, der ikke har en eller anden pårørende. Overhovedet ikke. Nej. Så det vil meget gerne støtte op om. Så jeg har faktisk fundet et par småting. Store småting. Ja. derinde. Som jeg tænkte, vi skulle bytte over. Ja. Skal vi få en sidste sandwich, og så hoppe ind og... Jeg skal det. Så man kigger på det. Ja. Vi har ikke rigtig kunne få lavet dem siden. Det er faktisk ikke noget, man kan købe. Du kan faktisk ikke købe det her. Helt sikkert. Og den synes, vi skulle gå hånd i hånd med et gavekort på 5.000 kroner til Feed. Helt sikkert. Så får man måske tage sit eget skærebrød med os. Optur. Så det er jo ligesom den ene del af det. Ja, ja. Og så den anden del, der har Martin været nede og finde nogle af de helt lækre magnumflasker. Både en god champagne og en god rosé. Tusind så er der lidt tak. At bytte videre med, tusind ikke? Tak. Det er meget flot. Yes. Det er godt, for det har været hyggeligt. Jeg har det. Fornøjelse, Tobias. Tusind tak. Ja, tak. Og held og lykke med det. Ja, tusind tak. Tak. Se vi har. Sindssygt. Hvad er det derovre? Det er rosé. Åh, hvor lækkert, mand. Men god, vi lukker simpelthen ned nu, og så hopper jeg videre og bytter. Ja. Men det er det, du gør. Videre ud på turen for at bytte. Tak for hjælpen. Det var sgu så lidt. Tak godt for, gået, tak for at godt du var gået. Frisk. Og tak for, at I begge to var friske på, når jeg bare lige sparkede øjnene og siger, skal vi gøre det her? Og tak fordi, at I også lige kunne være med på min kanal. Det er jo så blevet behind the scenes. Jamen, det er så lækkert. Det er, jeg elsker, der er kameramænd og filmer hinanden. Ja.
Men skål, og tak for en dejlig formiddag. Ja, men skål. I lige måde. Det har været lækkert. Virkelig været lækkert.